dag skal vi snakke om projektion, og det vi projicerer, det er en vektor ned på en anden vektor. Så hvad er en projektion? Ja, en projektion er et objekts udseende set fra et perspektiv, fra et andet perspektiv. For eksempel en skygge på jorden er en projektion af et skyggekastende objekt ned på jordens overflade. Altså som objektet ser ud, hvis der det bliver ligesom lyst ned på jordens overflade. Så en vektor, hvis vi har her en vektor A, projektion ned på en anden vektor B, får man ved at tage den korteste afstand, og det gør den skal være vinkelret på, fra startpunktet og den korteste afstand fra slutpunktet her. Så får vi projektionen her af vektor A ned på B. Her har vi altså projiceret A ned på B, og det giver så den her, og det kan man lege med lidt her. Det man ser, det er så, at den projektion, man har her, det vil altså sige A, vektor A set fra B's synspunkt, den er parallel med vektor B. I det næste, der skal vi arbejde med projektion af vektor B på A, så det er lidt omvendt. Så det handler om her, det er, at vi gerne vil projicere den her røde vektor B ned på vektor A. Og figuren her viser sådan set, hvad der menes med det. Og I kan se, her har vi lagt den sådan, så de starter i samme punkt. Og det kan man fint gøre, og så får man så det her, den her projicerede vektor B lille a, det betyder B projiceret på A, og I kan se, at den er parallel med A. Og at B-projektionen BA, den går altså fra punkt A til punkt B, mens vektor B går fra punkt A til punkt C. Så BC står altså vinkelret på AB-linjestykket, fordi det var det korteste punkt fra vektor B's slutpunkt, det korteste afstand ned til vektor A. Og derfor står den altså vinkelret på. Så vektor AB kalder vi altså B's projektion på A, og vi betegner den med sådan en B, sænkelskrift A. Så har vi en formel her, der siger, at B, projektionen BA, den får man ved at sige A prikket med B, divideret med længden af A i anden, ganget med vektor A. Det her skalar, det øverste her skalarprodukt, det er et tal. Længden her, det er et tal. Et tal divideret med et tal, det giver et tal, men så skal vi gange det med en vektor, det vil sige, at svaret her er en vektor. Længden af projektionen, det giver så, ja, det positive del af et tal, det vil der med et tal, det er et tal. Så længden af den vektor, den får man ved at beregne på den her måde. Men nu skal vi bevise de to formler, specielt den første her. Og det vi ser, det er, at projektionen BA, projektionsvektoren, altså den grønne her, som er den vektor, der går fra A til B, ja, den er jo parallel med A, det vil sige, at vi kan skrive den vektor som et eller andet t-skalering af A, så altså t gange A-vektor. Vektor B kan vi beskrive som to vektorer lagt sammen, nemlig AB og BC lagt sammen. Det er det, der bliver gjort her. Og her kan vi så se, at AB-vektor, det var den, der var parallel med A, og er jo inde i projektionen. Og BC er vinkelret på AB, og dermed er den parallel med tværvektor til A. Så vi kan omskrive ovenstående udtryk for B, det kan vi skrive om til, altså det her udtryk kan vi omskrive til det her, fordi AB er parallel med A, så den kan skrives som en eller anden tal gange med A, mens BC, den vinkelrette her, den er vinkelret på, på A-vektor, og dermed parallel med A-hat, altså A's tværvektor, og så har den en eller anden, så kan den altså skrives som en skalar, en skalering af tværvektor til A. Så det er det, vi har. Godt. Så nu har vi et udtryk her, der udtrykker det samme, som vi havde heroppe. De her to ting beskriver det samme. Nu kigger vi lige på skalarproduktet, hvis der er, vi prikker A med B. Og vi ser, at hvis vi prikker A med B, så har vi A, og så havde vi B ved det her udtryk heroppe. Det skriver vi ind her, og så ganger vi ind, så står der T, altså A prikket med T gange A. Ja, det giver så T gange A prikket med A. Og hvis der vi prikker A ind i det andet led herover, så får vi, at A prikket med A hat gange med S. Og det vil sige, så får vi sådan et udtryk her. Og det udtryk her, det er interessant, fordi for det første, så er A prikket med A hat, ja, det er jo 0, fordi et prikprodukt er 0, hvis de to vektorer er vinkelrette, og en vektor og dens tværvektor er jo netop vinkelret på hinanden. Så det her, det giver bare 0. Det herover A prikket med sig selv, ja, det giver længden af vektoren i anden.
Så dermed så bliver hele det her led, det forsvinder. Det her led herover, det bliver til længden af vektoren i anden, så det bliver til t gange a, længden af a i anden. Så nu har vi så ud fra den her overbetragtning af prikproduktet AB, at det giver os t gange længden af a i anden. Det vil sige, at vi kan isolere t til at være prikproduktet af a med b divideret med længden af a i anden. Men hov, så er vi sådan set færdige, fordi vi fandt jo ud af, at længden af, eller hvad hedder det, projektionen af b på a, det var jo linjestykket ab, den var jo lige med den der t gange a, som vi snakkede om. Så vi har, og nu har vi lige fundet et udtryk for t, det her. Så det skulle bare prikkes med a, så har vi det hele færdigt her. Og det er sådan set det, vi gør hernede. Så vi har altså et b projiceret på a. Det var længden af ab-vektoren, som jo var t gange a-vektor. Og det giver så prikproduktet af ab, divideret med a, prikket med a. Og man kan jo se det sådan her, hvis der man siger, at vi har c projiceret på en vektor d, hvordan skulle det så se ud? Ja, det vi ser, det er, at det er de to prikprodukter af de to vektorer. Om vi gør den ene rækkefølge, den anden rækkefølge, det er sådan set lige meget. Men det er prikprodukter af de to vektorer, divideret med den længden af den vektor, der bliver projiceret ned på, her var der a. Så det er altså d, og så ganget med den vektor, der bliver projiceret ned på. Så det er sådan, det ser ud. Så altså hvis, og det var altså, så får vi, hvor det er, vi har d-vektor, vi projicerer ned på, vi har c-vektor her. Så er det så længden af den vektor, der ligger her, som så er c-projiceret på d. Den sidste, jeg tegnede der. Godt. Så nu er vi sådan set i mål med at bevise den her. Så skal vi lige kigge på længden af den, for det havde vi også et udtryk for, og der tager vi så længden af den her på begge sider. Og det er sådan lidt numerisk regning. Numerisk af det her, det kan man så isolere til, at det bliver prikproduktet her, numerisk værdi af det. Og længden af den her vektor, det her er allerede numerisk, så der er ikke nogen grund til at tage numerisk af det, fordi det er allerede positivt med sikkerhed. Så står der længden divideret med længden i anden, ja, så går den ene af de her længder ud, og så står der bare en længde tilbage, og så står der den numeriske værdi af prikproduktet deroppe. Og så er det sådan set færdigt. Lad os prøve at regne et konkret eksempel her. Så nu har jeg tegnet to vektorer, og vi kan kalde den her for A-vektor, og vi kan kalde den her for, nu blev den rød, det var måske lidt dumt. Så vi kalder den her for A-vektor, og vi kalder den her for B-vektor. Og lad os bare sige, at der den har koordinateren, som vi ser her, så den hedder 4,2, den her. Og vektor A her, den hedder 4 minus 3. Sådan der. Og så skal vi finde projektionen, og projektionen, det er jo så... Oh, nu fik den, nu slettede den bare den der, det var da tavlegjort. Sådan der. Så projektionen, det er bare den der vektor, der går der. Det er den der cirka. Det er projektionen af B på A. Og den hedder altså A prikket med B divideret med længden af A i anden prikket med A-vektor. Så lader vi så regne. A prikket med B, ja det hedder, vi kan lige skrive op, 4 minus 3, det var A-vektor. B-vektor hedder 4 over 2. Og så divideret med længden af a i anden. Ja, længden af a i anden, den hedder jo 4. Det er 4 i anden. Plus, og så er det minus 3. Det er y-koordinaten i anden. Og så skal hele det i anden, sådan der. Og så skal det prikkes med vektoren, der hedder 4 over minus 3, som er a-vektoren. Så vi regner. Heroppe i prikproduktet, så har vi 4 gange 4, det giver 16. Plus minus 3 gange 2, det giver minus 6. Sådan der. Hernede står der 3, 4, det vil sige, at længden bliver 5. Og det vil sige, at længden hernede den bliver 5, og så skal det i anden, og så skal det hele prikkes på 4 minus 3. Det kommer til at gøre til sidst. Så her står der, så 16 minus 6, det giver 10, divideret med 25, prikket med 4 minus tredjedelen. Ja, det giver så, at den øverste her, den bliver 40, 25. dele. Jeg ganger bare 4 på den der, og så den, der står nedenunder, det bliver så minus 30, 25 dele. Og der kan vi jo så lige skrive dem ud, sådan, så der står 8 gange 5, divideret med 5 gange 5,
Det var den øverste, og den nederste hedder minus 6 gange 5. Det er jo der med 5 gange 5. Det er bare i gang med at reducere brøkkerne her. Og så kan vi se, at så går 5 og 5 ud her. Og så står der 8 femtedele over minus 6 femtedele. Og det er jo så det, der er projektionen. Projektionsvektoren. Det der hedder B. Projiceret på A. Godt. Så det var et eksempel. Det bliver typisk ikke særlig pænt. Men sådan det.